Velkommen til demonstration af e-kontorets fakturadatabase, som gør det muligt for jer at se jeres historiske fakturer efter konverteringen til Economic. Vi gør det, at vi tager jeres gamle fakturahoveder og fakturalinjer og genskaber fakturen i Economic. Måden vi har gjort det på er ved at skabe et ekstra faneblad i e-kontoret værktøjer. Og hvis I herunder klikker på faktura og arkiv, så får I mulighed for at fremsøge jeres historiske fakturer på henholdsvis kundenummer, fakturanummer og øvrig reference, der som oftest er et rekvisitionsnummer eller lignende. Hvis vi prøver at skrive faktura 5 og enter, så kommer der en række fakturer frem. I dette tilfælde faktura 5, hvor I så til venstre kan vælge at få vist fakturen, men I får også en række felter, så I kan se noget grundlæggende information. Hvis vi klikker på PDF-ikonet, så kommer fakturen frem med en almindelig adresse, en leveringsadresse, eventuelle tekstfelter, fakturanummer med videre og ikke mindst jeres varelinjer, så I får mulighed for at kunne følge op på en reklamation eller eventuelt lave noget mere salg, hvis der er en kunde, der skal bruge en vare med en til en tidligere bestilt. For flere løsninger kan I gå på ekontoret.dk. Tak fordi I fulgte med.